Den 21. august 2016 blev fatal for en tysk familie på vej hjem fra ferie. En eller flere gerningsmænd kastede en 30 kilo tung sten ned fra broen her og ramte den tyske bil. Moren blev dræbt, manden invalideret. Kun parrets 5-årige barn slap fra ulykken uden større fysiske men. Siden fulgte flere stenkast. I årenes løb har politiet fået hundredvis af henvendelser i sagen, og nu er en bestemt gruppe mennesker kommet i søgelyset. Vi har fået oplysninger omkring en gruppe unge mennesker fra Tarp-området, som kunne være interessant i efterforskningen. Vi har kigget på den her gruppe unge mennesker, og vi er i gang med at afhøre dem. Vi er i gang med at tage DNA-profil fra dem, i det vi har nogle DNA-spor fra de forskellige gangsteder, som kunne være interessante. Politiet vil ikke sætte tal på, hvor mange mennesker der er tale om, men det er en gruppe unge mennesker i 20'erne, man nu kigger på. Det gør de, fordi der er en sammenhæng mellem stenkastene i 2016 og 17 og hærværk, der blev begået i Tarup. Der var en del hærværksforhold tilbage i Tarup, tilbage i 11 og i 14. Der er der fundet DNA-spor. De DNA-spor, vi har for de her hærværksforhold, de matcher nogle af de spor, vi har fra nogle af gerningsstederne. Derfor undersøger politiet nu gruppen af unge mennesker for at se, om der også kan kædes personer sammen med DNA-profilerne. Det giver håb om, at man måske kommer til bunds i sagen, mener flere af handlende, vi i dag mødte foran Tarup-centeret. Det er det eneste rigtige at fortsætte, indtil vi finder dem. Men det er en eller anden retfærdighed, og det handler vel også om, at man kan sætte to streger under, at nu er den her sag opklaret. Jamen det vil da være altid, det er da det eneste, vi venter på. Jamen jeg synes da kun, det er godt, hvis de får fat i den, for jeg synes, det er jo så forfærdeligt, det der skete. Selvom politiet nu prøver at sætte ansigt på DNA-sporene fra hærværkssagerne og stenkastene, er politiet forsigtige med at kalde den seneste del af efterforskningen for et gennembrud i sagen. Det er for tidligt at sige, om det er et gennembrud. Det er et oplysning, det er et spor, vi efterprøver som alle andre spor i sagen.